Det er tidlig morgen hos renovationsvæsenet i Aalborg. Bo Jensen gør sig klar til dagens tur med skraldebilen. Morgen. Min dag starter med, at jeg møder lidt i 6, og så henter jeg nøglerne til bil. Og så kører vi afsted der tæt på klokken 6. Det er altid godt. Vi har som regel pakket en dagen før, så der er sækker og diesel og alt det på. Og så starter vi op. Jeg arbejder i 11-12 år på den her tur her. Og i den tid, der er sådan noget som bilerne og sådan noget også blevet meget bedre. Da jeg startede ude, der tog man det hele med håndkraft. Så kunne man have sådan 3-4 villaer på nakken her. Det var lidt hårdt for skulder og ryg og sådan noget. Jeg er altid i rimelig god form, og det har min marker også. Det er godt mærke, altså, når man er træt, når man er færdig. Man der går nogle kilometer og hopper gang i en uge af bilen. Jeg har da 9-10 tons eller sådan noget, når vi er færdige. Vi har rigtig godt sammenhold. Vi ses også privat og så videre. Og dyrker sport sammen. Og jamen, vi hygger os helt over. Det er dejligt, at der sker noget. Sådan vi ikke går helt i stå. Vi skal lige åbne nødt i øjnene. God dag, det er solen skinner og tingene de bare glider. Der er ikke noget overfyldt, og der er ikke en masse trafik. Problemet er, at der holder 2 biler over for hinanden næsten på vejen der. Er det noget, I tit er udsat for? Altid ind i byen. Så er det en god dag. Hvert år producerer private husstande 133.000 tons affald. Det svarer til ca. 1350 kg per husstand om året. Når vi tipper op, så kommer støven ud af containeren der. Når vi så sætter containeren ned, så får låget, så bliver det lukket i, så får vi lige et hak mere. Det er sådan et rimelig stort problem. Overfyldt sække, og ikke kan få mur stativen uden, vi spilder en masse ting, eller til ligge på kæren, hvor tingene også vælter ud af. Hvor der affald de putter i, sækkerne de er igennem, og så er alle de der ting med, hvor de stiller en masse ting foran stativerne, eller vi ikke kan komme igennem indkørsel for bilen, eller om vinteren, hvor der ikke er ryddet, om sommeren, hvor buskerne de ikke har klippet. Sådan en våd busk der kl. 6 om morgenen, hvor man lige kommer til at røre ved, så får man alt det vand, der ligger på hele træet nede i ansigtet. Det er ikke så sjovt. Når der ligger sådan 20 cm her, så kan du ikke have så meget affald i, så overfyldt i sækken. Fordi sækken kommer til at ride op i den sten her. Der er flere og flere af de områder, eller gårde, vi får lavet, hvor belægningen bliver god og sådan ting der. Heldigvis for det. Ja, når vi gør det hele op, så har vi nok trods alt flest af de gode dage. Turen slutter på forbrændingsanlægget, hvor affaldet afbrændes og omdannes til energi og strøm.